Kære venner, jeg behøver jeres hjælp. Jeg bor sammen med min gamle far på slottet Ghostly Castle. Min far har gennem hele sit liv i ensomhed her på slottet forsøgt at fremstille guld ifølge en gammel formel, som hans farfars farfar, en berømt alkemist, har skrevet. Desværre er det endnu ikke lykkedes ham, og nu er vi på ruinens rand. Min far har sat sig i gæld, og nu kommer vi til at miste slottet, som har været i vores families eje i hundredvis af år. Min far er helt opslugt af sine projekter, og han ser ikke alvoren. Der er bare en måde at redde det på. Min farfars farfars far, den gamle alkemist, hævdede, at han lykkedes med at fremstille guld, og at han gemte det guld et eller andet sted her på Ghostly Castle. Han har samlet al sin viden i en gammel notesbog, og på nogle sider har jeg fundet det alkemiske tegn for guld, og det virker som om, at hver af disse sider på en eller anden måde leder til et tal. Jeg tænker, at det måske er en slags kode. Hjælp mig med at løse alkemistens gåder og med at finde hans guldskat.